åbenbart bare lige præcis i det her spot, at nærmest alle mine vlogs skal startes. Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. I dag bliver det en mega hyggelig dag. Jeg sidder lige nu og er i gang med at lægge mig op, og det er jeg, fordi jeg skal være sammen med Mia Friis i dag. Og det vil være rigtig lang tid siden, at jeg har set hende. I slutningen af sidste år var vi jo sammen flere gange om ugen nærmest. Men nu hun startede i praktik, så har jeg faktisk kun set hende 2 gange i år, og nu skriver vi snart marts. Og den ene gang var bare sådan noget hurtigt hej hej, den dag jeg fik lavet huller i ørerne, fordi hun var på arbejde som praktikant i det firma, der holdt det event, hvor jeg fik lavet huller i ørerne. Vi har aftalt, at vi mødes i dag. Jeg skal lige hjem til hende først, fordi jeg har nogle ting, nogle hylder osv. Jeg ikke bruger mere, som hun godt kunne bruge i sin lejlighed. Så dem sætter jeg lige af der, og så tager vi sammen ind til Fisketorvet og handler ind til det snacks, og så hygger vi bare, og det skal nok blive rigtig sjovt. Først skal jeg lige have lagt noget makeup, for jeg tænker også, at der skal tages et Insta-billede eller to. Det plejer der jo gerne at blive, når vi er sammen. Så let me get ready, for jeg skal også nogle bus. Så skulle man ellers mene, at jeg var klar til at tage afsted, men jeg ved ikke, hvor mange ekstra trøjer, makeup, hårdak, ting til Mia og hjemmebagte boller. Jeg er helt rød i hovedet af den tøjkrise, de har haft. Let's go! Det er lidt ligesom det her sådan pandehår, jeg voksede ud i 7. klasse. Det er bare aldrig rigtig at fuldt ordentligt. Jamen jeg forstår det ikke, hvordan kan alt det andet hår vokse, undtagen det, man faktisk gerne vil have, skal vokse. Jeg ved det. Jeg er faktisk rigtig glad for den her taske. Problemet er, at jeg fatter den nogle gange. Du fatter ikke tasken nogle gange. Det skal nok blive spændende det her. Så vi er begge to kampforvirret. Men ja, nu går vi ud af døren, og så finder vi Fisketorvet. Og så hygger vi. So far, so good. Jeg tror aldrig, jeg er kommet ud af normal med så lidt. Men til gengæld så manglede jeg dem også. Jeg har kun én hårnål tilbage, og det er den, der sidder i mit hår lige nu. Det er kritisk. Det laver man på en lørdag med dig, åbenbart. Så tager man lige byggemarkedet og kigger på sugekopper. Jeg tror, jeg tager begge to. Okay. Så er jeg sikker. Du går all in. All in på sugekopper. Nu vælger jeg så at betale 5 kroner mere end i normalt, fordi jeg gerne vil have en kold monster. Så skal jeg eddermame også drikke den. Ikke. Jeg har set en eller anden i en eller anden vlog. Jeg kan ikke huske, om det var, der brugte den her ananasmaskine i Føtex. Hvor vi by the way er gået ind, fordi vi ikke rigtig kunne finde noget i normalt, der var spændende. Og det er sådan en, hvor man ligesom kan få skåret sin ananas, og det vil jeg her gerne prøve. Så nu står Mia febrilsk og leder efter en ananas, så jeg ved ikke, hvad du... Jeg tror, den er god. Ja, det skal man åbenbart hive bladet ud af ananasen for at finde ud af. Jeg glæder mig til at se, hvordan det virker. Jeg er sådan helt excited. Der ser ananas. Ja. Der ser beholder. Okay, det må være dem her herovre. Nej, hvor er det god. Ej, fucking bange for det. Og så trykker vi her, eller hvad? Nej. Åh ja, det er smart, det der. Det er bare, man kan aldrig at skære ananas selv, vel? Og se, jeg filmer det slet ikke. Nej, du må få mit klip. Prøv lige at se. Hold kæft, hvor er det smart. Jeg tænker, det kan redde ens lørdag, ikke? Vi er kommet home sweet home til Frøken Friis. Og nu tænkte jeg, nu er det tid til et haul. Og som I nok kan fornemme, så er jeg rimelig effing excited over de her skårede ananaser. Det er det sejste, man kan se. Og vi valgte også at købe... Det her hedder vist nok en dinomelon, står der på den i hvert fald. Og det skulle være det samme som en hvid vandmelon, bare lidt sødere. Ikke vandmelon. Honningmelon. Jeg kan ikke snakke i dag. Jeg er virkelig forvirret. Altså mere forvirret end jeg plejer. Så købte jeg jo min elskede monster, som jeg så meget skal have hul på. Mia købte en masse Kleenex, fordi fun fact omkring Mia. Hun pusser næse mere end sådan, altså noget andet menneske på den her jord. Det er helt sindssygt så meget, hun pusser næse. Og så købte vi nogle Maltesers, og det er faktisk det for Mia. Hun har ret mange snacks liggende. Jeg kan få øje på den her. Ud af min øjenkrog for eksempel. Mm. Du har også cookies og toffifee. Ja, jeg kunne ikke styre mig. Altså. Og jeg havde jo også boller med, så det skal nok blive rigtig godt det her. Nu skal jeg, lave haul. Nå, så må jeg se, om jeg ikke tager min monster. Nej. Okay. Jeg bliver altså nødt til at smage, om de her ananas er lige så gode som... Jeg forestiller mig, det er. Det kan være, at den er fucking dårlig. Jamen, så laver jeg en scene. Hvis den er god, så har jeg lagt dig et trick. Du smager ananas. Den er sgu god nok, du. Jeg tager det en BBU. Nå. Åh, men for nu er det dødt. Hvis jeg forekommer en anelse forpustet, venner, så er det fordi Mia og jeg lige har holdt Insta-shoot med self-timer på kameraet. Og det viste sig faktisk at være hårdere, end man lige skulle tro. Så nu kaster vi os over et nyt projekt, som hedder at få fikset min halskæde. Det er jo nemlig sådan, at Frøken Friis derovre gav mig en adventskalender sidste år. Og der fik jeg en Bejstille Vinter halskæde. Hun vil gerne lige vise, hun også har en. Kan jeg se på det hele? Har vi fået taget billede sammen, hvor man kun kan se halskæden?
Hun har et M, og jeg har fået et K, men det K, det har simpelthen viklet sig sammen. Selve kæden har, og Mia, hun har alt muligt fancy smykkeværktøj, så vi håber lidt, at hun kan fikse det. Jeg vil gerne lige fortælle en lille historie. Ja. Den er jo vandtæt, den her. Eller den er faktisk waterproof, hvilket betyder, at du kan gå i bad med den, du kan sove med den, du kan træne med den, du kan sidde med den, du kan proppe parfume på den, og farven holder stadig. Wow. Ja, tak. Det er en god historie. Kan du flere? Nuller du den lige lidt der? Ja, nu. Du varmer den lige op. Jeg har allerede fået lidt sådan en, så det tegner meget godt. Har du overvejet at blive noget med smykker? Jeg nuller din kæde løs. Jeg tror, vi kalder det en dag nu, venner. Mia fik fikset min halskæde, så det var jo bare lækkert. Nu har vi venindehalskæder. Jeg vil sådan set hele tiden haft. Den har bare ikke virket. Ja, er det ikke sødt? Jeg synes, det er rigtig sødt. Nu drager jeg hjem af. Men jeg skal lige hente en Too Good To Go pose først, for sådan noget, der hedder Gorillas, som jeg ikke har prøvet at hente før. Så det skal nok blive rigtig spændende. Jeg har gået 17.000 skridt i dag. Har du gået 17.000 skridt i dag? Det har jeg ikke. Du har styrketrænet. Ja, og så har jeg taget metroen til fitness. Men det kan også noget, ikke? Jeg er gået til fitness, gået i fitness og gået hjem på fitness. Jeg er gået i fitness, gået i fitness. Jeg skal jo løbe 10 km snart. Så til gengæld spise en hel pose, ikke? Jeg havde jo en Pepsi Max til dig. Åh, oh, nej dog. Vil du ikke have den med hjem? Jeg har ikke drukket. Og det er ikke til at se nogen, der drikker Pepsi Max. Den må omgås du helst ikke med. Hvis du så lige overfører en 2 kroner på pant. Ej, okay, farvel. Home med den her kæmpe og meget tunge gorilla pose med Too Good To Go varer, som jeg lige kan nå at unbox sammen med jer, mens fuld han er udgået med Max, for så er der ikke alt for mange forstyrrelser. Jeg gav 29 kroner for den her pose her, og ifølge appen, så har alt det her en værdi til 90, så jeg er meget spændt på at se, hvad der er i, også fordi jeg ikke har prøvet at hente sådan en madspilspose fra gorillas før. Let's see. Det skulle være i kategorien bagværk og kager, tror jeg, eller brød og bagværk, jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder, men noget i den stil. Vi har altså noget Schulstad signaturbrød, som er lavet i samarbejde med restaurant Gilleleje Havn, så der er altså en helt pakke rugbrød til mig. Lækkert. Så kan jeg se, at der også er et soft kernerugbrød fra bageren Bæredygtig, som Gorillas arbejder sammen med. Lækkert. Dem er der sørget med en til af. Det er altså økologisk, skulle jeg helst sige. Så er der en fuldkorns hvedebolle, også fra Bæredygtig. Der er endnu en fuldkorns hvedebolle. Der er en almindelig tebolle. Okay, så der er altså i alt 6 fuldkorns hvedeboller. Det er ret frødende. Og hvad er det sidste her? Det er et grovbrød, også fra Bæredygtig. Det er mega lækker. Ej, prøv at se her. Det er der mega meget brød for pengene, især når man tænker på, at det er økologisk og fra Bæredygtig, som ellers godt kan være sådan en lille smule peberet. Det kan bærebrød jo bare sådan generelt godt. Frøderen. Lækkert, mand. Og jeg er sygt happy over det her, især fordi brød jo nemt kan fryses. Nu vil jeg lige optage et lille insta-haul her, mens jeg har fred og ro i lejligheden, som har deadline i morgen. For jeg gider ikke sidde med det der. Der vil jeg gerne holde fri. Jeg har endda skrevet i min kalender, at jeg skal holde fri. For det har jeg ikke. Jeg har ikke haft en hel fridag i år endnu, så jeg glæder mig rigtig meget og håber på, at jeg kan holde ud og holde fri. Nu er vloggen her altså ved at være færdigredigeret, og derfor så vil jeg afslutte den og sige tusind tak, fordi I har set med. Hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv halskæde nede i kommentarfeltet. Og husk endelig at give den her video et like, hvis I synes om den. Og hvis I ikke allerede abonnerer på min kanal, så vil jeg blive super glad, hvis I gad at gøre det. Og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i min næste video meget snart igen. Hej hej!